Alex, velkommen tilbage til vores Let's Play-verden. Hvor er vi henne? Kan I gætte det? I kan få et clue der. Vi er lige ovenover vores ø her. Hvis I kigger, så har jeg lavet et par ting siden sidst. Jeg har fået resten af øen dækket med græs over det hele. Eneste sted, der er mycelium, det er hernede på min nye kofarm. Og den går vi ned og kigger på lige nu. Så har vi vores creeper-farm herovre. Den har lavet endnu et lag på, så den producerer lidt mere gunpowder. Derover har vi vores villager farm, som alle villagerne forsvandt fra for en eller anden grund. Der er vores jernfarm, og jeg har bygget endnu en jernfarm herover, som jeg er ved at aktivere. Der er ikke nok villagers derinde nu til, at den begynder at producere egen golems, men de skal bare handles med, og så have noget mad, og så skal de nok komme op på nok antal villages. Jeg tror, det skal være 12 eller 16 derinde, før den begynder at producere egen golems også. Men min hakke her, den herop, den har jeg nu puttet mending på, og den er ved at gå i stykker. I ser den durability dernede på 634. Den kan jeg reparere ved at skaffe XP, og jeg bruger den anden hakke her. Og når jeg så miner nedad her, så kan I se den her 684. Lad os prøve at se, hvad vi får nu. 732 og så videre og så videre. Så når jeg skaffer XP, så fordi den har mending på, så reparerer den sig selv. Så jeg vil lige mine det her væk, og så kan vi gå og kigge på den der kofarm. Sådan. Og nu er den næsten helt repareret. I kan se her. 1382. Så der er ikke meget tilbage. Så det var rigtig lækkert. Så kan vi lige samle det sidste redstone op. Men fik vi en hel masse dejlig redstone. Det er godt. Så lige prøv at løbe herover og kigge på min lille kofarm her. Jeg har lavet et område, hvor der er noget mycelium. Og der kan så spawn køer på. Og så har vi trapdoors derinde. Så når de her køer, de pathfinder rundt, så er der en chance for, at de går hen over det der path. Trapdoors, og så falder de ned ned igennem her. Jeg ved ikke, om vi kan få en af dem til at demonstrere. Halløj, herr K. Der var en der. Så falder de ned der i midten. Og der er sådan noget vand, der skubber dem herhen. Og så lander de på de her hvad de hedder? De her magma blocks, tror jeg de hedder, som vi har hentet i Nether. Og nedenunder dem, der har jeg nogle hopper minecarts, som så samler de items op, som koen dropper. Og de ryger så hernede i 26 og 7. Og så når konen den dør, så samler den så det op, den dropper. Og se, og der kommer nogle flere der. Så fordi det er det eneste sted på øen, der er mycelium, så vil der spawne masser af køer. Og det vil sige, at jeg får masser af læder, og jeg får masser af mad. Og det er jo bare dejligt. Herover der har vi så den her... Nu har jeg jo Ender Pearls. Det skal jeg faktisk nok vise jer, hvordan jeg har fået. Der har jeg min nye Iron Golem Farm. Den er sådan set klar. Vi skal bare have breedet med de her. Så der er 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 derinde nu. Så jeg skal lige have fordoblet det her antal. Og det gør man ved at trade med dem. Og ved at give dem mad. Så breeder de. Og så når der er nok, så begynder de at producere Iron Golems. Så jeg har ikke fået noget nu, men det skal nok komme. Jeg tænker, at jeg vil smutte ind i The End i dag. Og se om vi kan finde nogle vinger. Så jeg vil lige vise jer, hvad jeg har gjort på en stream her for nogle dage siden. Hvis vi løber over til The End, så er vi i gang med at arbejde en lille smule herinde. For det første på området lige indenfor, når vi kommer igennem her, men også på vejen, vi kommer over til The End. Der har jeg lavet ligesom en sti derover. Så nu kommer vi ind her, så har jeg lavet en cirkel her. Jeg ved ikke, om den er 25 eller sådan noget, og færds over. Og herover der har vi så mine forskellige stier. Der er en sti der går over til min... Nether Fortress, hvor vi kan få nogle skulls, og den der, den går over til en village, og den der, og den går over til en desert. Men den her, hvis vi tager min lille tingeling her, så kører den simpelthen over til det der stronghold, hvor vi går igennem portalen for at komme ind til The End. Og der har jeg lavet en lille sti her, en lille vej, og så har jeg lagt nogle rails ind. Så når vi kommer hen for enden her, så skal vi bare lige gå igennem en portal, og så er vi over ved The End, i stedet for at vi skal løbe hele vejen igennem Nether. Den her, den lavede jeg som sagt på en stream, så se, den er lidt farlig lige her, fordi her er den åben, jeg skal have lukket den inden, men det er nok ikke så slemt. Jeg har ikke været skudt på endnu, lad os håbe det ikke sker i dag. Jeg kan høre nogle ghasts, men jeg kan ikke se dem. Okay, så kommer vi herover, så hopper vi af, og så kan vi sende den der retur, og fordi der er powered rails hele vejen, så kører den hele vejen hjem igen.
Så næste gang vi kommer igennem, så står den derovre og venter. Så det er rigtig fedt. Når vi så går igennem den her portal, så kommer vi igennem til den portal, vi lavede sidste gang, for at komme ud lige her til, det kan I nok huske. Og herhen har jeg så fjernet de her blokke, så man går bare ind under, og så hopper jeg, og så kommer jeg ind i det andet herinde. Så jeg har lavet en lille platform heroppe, hvor jeg kan stå og skaffe mig enderpearls, fordi jeg har ikke lavet en enderpearl farm endnu. Men jeg kan stadigvæk slå de her endermen ihjel, og så få enderpearls. Og den måde jeg gør det på, jeg har lavet sådan en lille plade der. Så stiller man sådan den to høj, og så kigger man på de her gutter, så kommer de her op. Og så kan jeg stå og slå dem her med min nye sværd. Jeg har lavet mig et nyt sværd. Lige prøv at se. Bop. Sådan. Og så fik vi en enderpearl. Den har sharpness 5, looting, unbraiding, sweeping edge og mending. Det vil sige, at efterhånden som jeg bruger det, vil det reparere sig selv. Så det er rigtig fedt. Nu skal vi så igennem den her over. Som den her portal her, der teleporterer dig fra midten af end. Det her det er midten af end med portalen og dragen. Og så hele vejen rundt om end, uendeligt i alle retninger, der er så alle de her endøer, hvor du kan finde de her end cities. Lad os se. Det ser ikke så godt ud. Jeg skal have lavet en vej og komme derop, så jeg laver lige et tårn derop. Så er jeg ved at være færdig med mit tårn her. Man kan ikke være for forsigtig. Sådan. Så kan vi lige sætte nogle fakler heroppe også. Ho. Bup. Jeg tror nok, vi har brug for faklerne heroppe, men som I ved, så skal der altid flere fakler til. Så vi sætter nogle fakler på her. Og så en der. Og så skal vi bare lige have sat stien på. Jeg kan ikke lide det her, fordi man kan komme til at vade ud over. Så jeg gør lige sådan der. Og så kan vi sætte stigen op her. Så kan jeg nemlig komme op til den portal, der er heroppe, og så kan vi enderpearle igennem den. Og grunden til, at jeg har lavet den her kasse rundt om, det er, fordi nogle gange så kikser det her kast igennem den her portal. Og når det kikser, så er der en chance for, at din enderpearl den rammer et eller andet sted. På siden af sådan en her, for eksempel der, og så falder du ned i void bagefter og mister alle dine ting. Så hvis du nu misser her, så rammer den her væg herover. Og så mister jeg ikke noget. Så lad os prøve at se, hvad der sker, når vi kaster en enderpearl igennem. Sådan. Så kommer vi herud til. Så skal jeg lige se koordinaterne her. Og der er exiten. Så nu laver vi lige et tilsvarende måde vej at komme ud her. Og så skal vi se, om vi kan finde en end city. Lad os se, om jeg kan ikke se nogen umiddelbart her. Okay. Jeg laver lige et tårn her også. Sådan. Så har jeg lavet et lille tårn. Så skal jeg sådan set bare vælge en eller anden retning og begynde at gå i. Vi skal også huske, at have nogle af de der purpurer. Blomster og alle de der ting med hjem igen. Men det kan vi altid komme ind og hente. Jeg tror for nu, så skal vi bare vælge en retning. Og så begynde at gå. Og så håbe på, at vi finder et af de her entities inden alt for længe. Jeg kan ikke lide at være herinde, fordi en lille fejl, og så mister du alle dine ting. Så prøv at se, om vi kan lade være med at kigge på så mange af de der endermænd som muligt. Og så ellers bare lyse op der, hvor vi er kommet til. Så jeg tror, jeg vil lave en bro derover til. Jeg håber, jeg tager nok blokke med, eller så med mine nogen. Det er vist den nemmeste måde at komme over her. Så sæt en fakkel, og så lave en bro over der. Shift, nu må der ikke fejle mig. Sådan. Så husk at sætte fakler på den. Eller også så er der en god chance for, at enderman spawner på dem. Og det er ikke så godt, at du skal løbe forbi dem på sådan en bred sti her. Så lad os komme herover. Og så bare løbe videre. Og så tror jeg, at jeg vil løbe rundt herinde et stykke tid og se, om jeg kan finde en end city et eller andet sted. Og så lave fakler sådan, så når jeg står ved en fakkel, så kan jeg se hen til den næste. Og I kan se derovre i baggrunden. Derovre. Der er vores vej hjem. Og jeg har jo koordinaterne i videoen nu. Så nu burde jeg kunne finde hjem. Men jeg tror, jeg tuller lidt rundt herinde. Se om jeg kan finde noget. Og så skal jeg nok komme tilbage, når jeg har fundet en end city. Så vi ses lige om lidt. Der er et eller andet herovre. Okay, please lad der være et skib. Please lad der være et skib. Uden skibet får du ikke nogen vinger af det der luftskib, der skal være oppe i luften. Jeg kan se en end city i hvert fald. Jeg kan ikke se noget flyvende skib. Lad os prøve at se, om vi kan komme derover. Jeg skal vist i gang med at lave broer igen. Jeg kunne selvfølgelig ændre på, men som sagt, der er chance for, at det går galt.
Så jeg vil hellere lave nogle broer. Og herfra derover kan vi i hvert fald ikke ændre på. Men det ser ikke ud som om der er noget skib. Øv. Nå, jeg laver en bro derover. Jeg kommer over her nu. Og over til det her fortes. Lad os lige. Vi skal nakke dem her, så vi får de der shulker cases der. Eller hvad det hedder. Nu fik jeg... Hvad hedder de? Dem der. Nu fik jeg levitation her. Vi kan lige slå den der væk. Se. Det får du, når du bliver ramt af de her... Og hvad de hedder? Der er også en derovre. Hop med det. Og så må jeg bruge min bu. De der gutter, der er shulkers, hedder de. Levitationen forsvinder lige om lidt. Man skal virkelig koncentrere sig om ikke at kigge på de der gutter. Se, nu fik vi den der shulker shell, og med to af dem kan du sammen med en kiste lave noget, der hedder en shulker box. Og shulker boxes, de kan beholde deres indhold, og så kan du flytte dem fra et sted til et andet, uden at miste, hvad der er inde i shulker boxen. Se, nu skal vi hele vejen op igennem det her. Der er sådan noget parkour halløjse her. Eller vi kan se, om vi er lidt smarte, og se, om vi kan få en enderpearl derop, og så måske en derop. Og så nok ham her. Nu gav han mig levitation igen. Fik jeg hans kasse? Der er en endermite. Jeg fik hans shulkerbox. Godt nok. Jeg skal vente til det her. Det løber tør igen og løber ud. Jeg kan stadigvæk ikke se noget skib. Jeg skal lige have den der væk. Er der et skib derovre? Det ser ikke sådan ud. Det er lidt noget næst, så skal jeg ud og finde en ny af de her. Jeg skal lige nakke dem her. Man kan også ramme de der skud, de skyder efter. Dem kan du slå, så de forsvinder. Men det kan godt være lidt svært. Du, gå væk. Nå. Nu kan jeg selvfølgelig bruge min levitate til at komme op her. Problemet er, at den ikke særlig pålidelig. Du ved ikke lige, hvornår den løber tør. Jeg tror lige, sådan. Lige blive under taget her, så vi ikke levitater ud i verden. Okay, der er en der. Kan jeg måske... Jeg tror ikke, jeg kan ramme den, når den er lukket. Nej, det kan jeg ikke. Jeg skal vente til, den åbner. Og så kan jeg slå den der. Nu er der mere end en. Nej, den fik mig. Næs. Hvor er den anden henne? Den er lige indenfor her. Din ånd. Hold op. Sådan, den forsvandt bare. Der er en mere et eller andet sted heroppe. Det er ikke fordi, de gør specielt meget skade. De er bare voldsomt irriterende. Hov, der er åbenbart poppet en kiste der. Fordi der ligger der noget guf her på gulvet. Væk med dig. Sådan. Og dig. Dø. Er der flere? Jeg ved ikke, om der er flere. Lad os se, hvad vi får her. Lige samle det her op. Kunne du godt gå væk, levitation? Tak. Okay, vi fik en Curse of Vanishing. Curse of Vanishing gør, at hvis du dør med det der item i hånden, så forsvinder det item for altid. Det er en forbandelse på det der item, så det er en ret træls. Det er derfor, den er rød, den der enchant, i stedet for en anden farve. Lad os se, om vi kan komme herop. Der var en mere. Hej. Vi skal have en masse af de her bokse her, de der. Så det er rigtig godt. Men jeg kunne godt tænke mig, at der var et skib her. Jeg går lige ud og kigger en sidste gang, eller så må vi løbe videre og se, om jeg kan finde en af de her byer her, hvor der er et skib. Det er altså en stor end city, det her. Det er den største, jeg nogensinde har set. Men jeg kan ikke se noget skib. Det var der, vi kom over med broen. Nej, jeg tror lige, jeg kigger lidt mere ind i den her, ind i det her hus her. Lad os se, hvis vi kommer herned. Det kan være, at nogle gange så er der noget guf oppe i toppen af de her. Ja, jeg leder bare videre. Nå, vi kom derovre fra, som I kan se på sporet af mine fakler, og her er den her end city. Jeg har ikke undersøgt den ret grundigt. Det må jeg gøre på et andet tidspunkt. Men jeg tror, jeg vil prøve at gå videre og se, om jeg kan finde en ny end city. En, der rent faktisk har et skib. Er du sur? Du er ikke sur, du vil bare skubbe. Vi skal lige huske at sætte nogle fakler, ellers så kan jeg ikke finde hjem igen jo. Sådan. Fordi det hele det er jo ens herinde. Så det er vigtigt, at du sætter nogle fakler, så du kan finde ud igen. Ellers har du selvfølgelig koordinater, men det kan også være lidt træls. Så jeg vil se, om jeg kan komme væk herfra og finde et nyt skib. Eller en ny ansætning. Der er en lige her. Og der er et skib. I kan se skibet deroppe. Prøv lige at vente. Jeg skal sætte min sidste fakkel her. Lige der er der et skib deroppe. Det skal vi op til. Jeg skal lave nogle flere fakler.
I hvor spændende. Så kan vi få vores elytravinger. Nu glemte jeg selvfølgelig at tage raketter med herind. Så det må vi, så må vi løbe hjem igen. Okay, jeg skal bare have et sæt elytravinger, og så skal jeg ud herindefra igen. Når vi så har fået de der elytravinger, så kan vi komme tilbage igen med raketter, og så kan vi flyve rundt herinde, i stedet for at skal gå rundt og lave alle de her stier og sådan noget. Så lad os se, om vi kan komme ind og op. Hvor er det der deroppe? Jeg kan selvfølgelig bare lave en søjle lige op, men jeg tror, vi simpelthen kan komme op igennem. Op igennem her. Så jeg selvfølgelig lige dem her. Dø. Og jeg skal bruge de der kasser der. Jeg har 10 allerede. Nej, jeg vil ikke flyve. Luk mig ned. Eller noget. Sådan. Ej, han fik mig. Okay, lad os se, om vi kan komme herind. Så kan vi svæve opad. Der er ikke noget her. Skulle skal spise. Fordi over tid, så gør de en del skade sådan til sammen, eller hvad man skal sige. Og jeg slog lige nogle, flere endermænd ihjel, fordi jeg fik brugt en masse enderpearls. Lad os se, hvor den her den går hen. Okay. Vi er her nu. Kan vi komme højere op? Så nu skyder de alle sammen på mig. Det er sådan set godt nok. Så kan vi komme op. Jeg skal finde ud af, hvilken vej skibet er. Så de gør ikke så meget skade. Kan vi komme ud her? Hvor er skibet henne? Jeg skal komme ud og kigge. Det er derovre. Vi skal den der vej. Derovre. Stress mig lige lidt. Okay, og nu må I godt holde op med at skyde. Prøv at se, de bliver ved med at... De homing missiler på dig. Rigtig langt væk. Nej, gå væk. Fik den mig? Nej, det tror jeg ikke, den gjorde. Og de rammer også tit hinanden, og så bliver de sure og sådan noget. Så. Okay, lad os se, om vi kan komme... Vi skal derop, og så skal vi over på den arm derover. Lad os se, om vi kan gøre det. Nu gør vi lige det her sammen. Fordi det kan være, at det går katastrofalt galt, og så vil jeg være ked af, hvis jeg ikke havde fået det optaget. Sådan, så skal vi løbe fra lige der, der skyder efter os. Og så skal vi nakke dem her, forhåbentlig før de kan nå at skyde. Og det kunne jeg ikke. Han nåede at skyde mig, den bastard. Okay, lad os komme op her. Er det her ud til skibet, eller hvad er det? Jeg skal se, hvor er skibet. Det her skibet, det er derovre. Hold op med at skyde! Okay, men så vil jeg skyde igen. Dø! Okay, kan vi komme herop ovenpå? Hvad er det, jeg tager skade af? Oh, ikke noget. Eller er det stadigvæk dem der? Så jeg tør ikke levitate derovre, fordi jeg kommer aldrig hele vejen derover, så falder jeg ned. Så vi skal lige vente til det her levitation, det holder op. Jeg tror lige, vi skal overnakke ham der. Ramte han mig? Ej, så her ramte han mig. Hold op! Din bums. Nej. Se, jeg kan skyde de der væk. Hvad har vi? 4 sekunder tilbage. Se, om vi kan komme derover. Sådan. Og så må vi... jeg burde have nok af dem her til at komme derover. Okay, vi kan også bare hoppe ned. Er der nogen her, der skyder efter mig? Okay, jeg skulle helst ikke... jeg skulle helst ikke blive ramt af dem her, mens jeg gør det her nemlig. Fordi så begynder jeg bare at svæve væk. Og sende det bare med, at vi falder ned i void og ingenting. Og mister alle vores dejlige ting. Det ville være rigtig trist altså. Ej, hvor spændende. Nu skal vi have vinger. Vi skal endelig have vinger. Oh, oh. Nej, der er en deroppe. Ender Pearl er min ven. Ramstien. Okay, og så derned. Og så ind. Okay, godt. Så er vi inde i skibet nu. Hvad har vi den her? Potion of Health. Det er jeg lige glad med. Så der er nemlig også en her. Dig. Okay, jeg fik den der. Sådan, og jeg fik den der. Okay. Pop. Oh. The sky's the limit. Find an elytra. Yes. Så har vi vores elytra her. Jeg prøver at tage den på. Ser der noget godt i dem her? Okay, det var det værste loot nogensinde. Frostwalker Unbreaking. Den gider jeg ikke engang tage med. Beetroot er ligeglad. Men jeg kan godt tage det der jern. Dem lader de det godt nok ligegyldigt. Så skal vi huske at tage dragehovedet med. Det er lidt farligt, fordi der kan være de der gutter, der skyder her. Sådan.
så skal vi ud og have draget ud. Jeg skal lige have dem her på min hotbar. Ej, åh, næs. Er der flere af dem? Jeg kan ikke huske, om der er noget heroppe. Jeg tror ikke, der er noget deroppe andet end... måske en af de der gutter, der skyder. Okay. Så skal vi herud. Den der er væk. Den der er væk. Der var en, der skød. Okay, han ramte væggen. Glimrende. Se om vi kan komme herom. Joink. Dragehovedet. Lad os se, hvis jeg skal aktivere vingerne for første gang, så vil jeg helst gøre det hen over land. Okay? Hvor er det, vi kommer derovre fra? Også space for at flyve. Space for at flyve. Hvorfor spacede jeg ikke for at flyve? Det var derfor, jeg gør det hen over land. Okay? Det var pænt skræmmende. Jeg tror lige, jeg gør sådan her. Og så tager jeg dem af igen. Og så putter jeg dem herinde i, sammen med de andre ting, vi har fået herinde. Det der. Okay? Så tager vi den der. Så spiser vi, og så løber jeg hjem nu. Som en lille bange pige vil jeg løbe hele vejen hjem. Okay, løb hjem igen. Okay, lad os se, om vi kan komme ud herfra. Så skal jeg kaste den her, og helst over mod væggen derovre. Okay, vi kommer her. Se, jeg landte den der her på kanten her. Okay, lad os komme derover. Sådan. Og kom ud herindefra. Og vi er hjemme. Glimrende. Glimrende, glimrende. Okay, lad os sove. Det var godt. Skal jeg se, hvorfor de ikke duede de der elytra der. Det undrer mig meget. Lad os prøve at se. Jeg skal lige af med de her ting. Sådan. Det var ikke så mange af dem, vi fik brug for. Dem her, de kan lige ryge derover. Okay. Og så lad os tage dem ud. Elytra. Resten, det her skal vi ikke bruge lige nu. Lad os se. Det vi så skal have på dem, det vi skal have unbreaking og mending på dem. Så vi kan reparere dem. Så hvis jeg hopper ud fra et eller andet, så burde jeg kunne hoppe mellemrum, og så kan jeg flyve. Okay, godt nok. Men hvis jeg så, og det er derfor, vi har lavet den her farm her. Hvis vi tager noget sugar cane, og så løber herover til vores gunpowder fabrik farm deroppe, som der nu er to lag på, så der kommer flere ned. Og se, hvis vi trykker F3, så kan vi se, der er der 22 entities deroppe lige nu. Det vil sige, der er 22 creeper, 21, der er lige en af dem, der faldt ned og døde. Sådan, tak. Så kan vi tage en stak af det her. Så skal vi finde crafting table, det er der. Jeg ved ikke engang, om jeg skal bruge et crafting table. Det tror jeg faktisk ikke. Lad os prøve at se. Jo, fordi jeg skal lave det her om til papir. Så hvis vi gør sådan her, så får vi papir. Så kan vi tage papir og gunpowder, og så får vi firework rockets. Tre stakke. Og så tror jeg nok, at jeg kan hoppe og så space, og så firework rocket. Kan jeg ikke? Eller skal jeg være i luften? Det må jeg øve mig i, og se hvordan man gør det. Det har jeg i hvert fald set nogen gøre. Så hop, mellemrum, og så yeah baby! Woohoo! Og så når jeg bruger en firework rocket, så kan jeg få fart på. Og så kan vi flyve. Prøv lige at se, hvor smukt det er. Wow! Og jeg mener faktisk også, at man kan flyve under vandet. Det er lidt skørt, men det mener jeg, at man kan. Ja, se. Jeg kan flyve under vandet. Woo! Yay! Okay, nu skal vi så bare lige have enchantet dem her. Og hvis vi så klasker ind i en væg, så tager man skade. Okay. Det var derfor, jeg ville lave sugarcane og gunpowder farmen derinde. Lad os se, har jeg ikke en unbreaking herinde? Jeg har, hver gang jeg har nok level, så enchanter jeg bare bøger. Fordi på et tidspunkt, så får man brug for dem. Der var en unbreaking der. Og så har jeg en mending herinde.
Så kan man nemlig lige tage den her. Bum bum. Mending. Så kalder vi den Condor. Så kan I spørge os forældre, hvorfor den skal hedde Condor. Mending og Unbreaking. Og når jeg så får noget XP, så vil den der simpelthen reparere sig selv. Og så kan jeg putte den der deri. Hovedet her, det kan man sætte på et eller andet sted, som for eksempel sætte den der på gulvet, eller du kan sætte den på en væg, men du kan også tage, hvis du giver den et redstone-signal, så for eksempel med et håndtag eller et eller andet, så kan du sætte den der for eksempel, og så sætte den foran, så vil den stå og åbne og lukke munden, fordi den modtager et redstone-signal. Nu det der, det er ikke lige et godt sted. Nu burde den stoppe. Nå nej, fordi den får redstone-signal fra den der, det der lever, der er ovenover, der giver strøm til den der lampe der. Okay. Hvor skal vi sætte den hen? Skal vi sætte den herop? Udenfor, her. Sådan der. Ja, der kan vi ikke rigtig se den. Sæt den herover. Det er ikke særlig kønt. Sådan. Ja, det er fantastisk. Spektakulært. Kan jeg... Jeg ved ikke, hvad man gør det her med, at man løber og hopper. Og så... Det lykkes. Jeg ved ikke, hvordan jeg gjorde det, men det lykkes. Woohoo. Se alle de dejlige køer, der spawner på min dims. Hvordan går det med jer? Jeg fløj ind i noget. Au, ind i den der også. Kan vi flyve igennem her? Ja. Nå, jeg tror, det vil jeg stoppe i dag. Jeg ved ikke, hvor langt afsnittet bliver. Det har taget lang tid at optage. Jeg vil se, om jeg kan lave noget fancy redigeringshaløjser. Men nu har vi vinger. Woohoo. Se, hvis man kigger bagfra her. Så når man sætter sig ned, så spreder vingerne sådan der. Det er for fedt. Tak fordi I kiggede med. Pas rigtig godt på jer selv. Vi ses næste gang. Hej hej.